Inden vi går i gang med podcasten, skal vi lige tale om noget, der faktisk betyder mere, end man tror, nemlig maven. Når jeg har travlt eller er på farten, så kan det hurtigt mærkes på fordøjelsen. Derfor har jeg gjort Ejers til en fast del af min morgen. Det er et alt i et tilskud med fiber og dokumenterede mælkesyrebakterier, og så indeholder det blandt andet magnesium, som bidrager til at mindske træthed og udmattelse. Og for mig så handler det om ro i kroppen og en stabil start på dagen. Ikke noget dramatisk, bare balance. Og helt ærligt, det smager faktisk overraskende frisk og naturligt. Så hvis du vil gøre din morgen lidt enklere og give din krop et solidt udgangspunkt, så gå ind på ejers.dk og brug koden Ludvig, og så sparer du 100 kroner hver måned de første 3 måneder. Linket ligger i beskrivelsen. Og nu skal vi høre noget podcast. Ja, men ellers så har du det godt. Ja. Og med boglancering, og du har skrevet, hvad var det, livsvidnet? Ja. Og det gik forrygende. Ja. Og nu går jeg gummen over, hvad så skal. Okay. Ja, hvad skal jeg? Er i gang med den næste bog, og Ja. jeg ved, hvad jeg skal skrive, og jeg ved også, der skal skrives en 2 år efter den næste, så jeg ved, hvad jeg skal skrive. Ja. Ja. Du har prøvet det før. Ja, det har jeg. Jeg kan godt have en tendens til, når jeg ligesom bestiger et bjerg, så kan jeg stå bagefter og være sådan lidt, nærmest blive sådan lidt deprimeret, Ja. fordi man ikke ved, hvad der skal ske bagefter. Fuldstændig. Ja. Men den kender jeg godt. Mm. Altså, der er sådan en, ja, og så, Ja. og hvad gør så nu med den der energi, og nu har det været sådan en kraftudladning. Ja. Og så, og så hvad så? Ja. Nu har jeg så fået Frans overtag til, at vi skal have højbed og drivhus. Det kan man så sige. Det flytter vi fokus derover. Fedt. Ja. Men Birgitte Bådegaard, velkommen til. Det er anden podcast, vi optager sammen. Ja. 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 Det er altid spændende at tale med dig, synes jeg, fordi at, jeg synes, du har sådan en rigtig godt blik for samfund og køn og alt det, som er ret op i tiden i øjeblikket. Mm. Jeg synes også, du er forholdsvis god til at se ting fra begge sider af sagen, hvilket er jo også noget, jeg advokerer for i den her podcast, at man prøver ligesom at zoome lidt ud en gang imellem og prøver at kunne forstå begge sider af en sag. Og det er så vigtigt lige i øjeblikket, fordi vi hele tiden bliver holdt ude i nogle poler, hvis vi ikke er opmærksomme, ikke? Mm. Der er ikke så meget spændvidde til en ordentlig debat. Mærker du, at de poler er blevet forstærket, siden vi sidst snakkede sammen? Ja, de var der allerede, men de er ikke blevet mindre. Hvordan det? Jamen, jeg synes hurtigt, at vi bliver sat i bås som nogen. Altså, hvis du er kritisk over for mænds adfærd, og ikke alle mænd, men sådan som generelt perspektiv, så er du pludselig feminist, og feminist er meget slemt. Så, og det bliver så fortegnet, fordi debatten stikkes. Hvis vi begynder at snakke om, hvad ved jeg, noget helt andet, brugen af være til køer i deres foder, så er man pludselig en sølvpapirshat, selvom der er masser af organisationer og forskning, der siger, at det er ikke så godt, og nu er EU kommet på banen, og nu er man... Så hvis du siger noget, der ligesom er imod, hvad skal vi sige, den officielle samfundsfortælling, ja. Uanset hvor velfunderet det er, så får du hurtigt et prækat af en eller anden art. Og den synes jeg er ødelæggende for os alle sammen, fordi vi bliver jo... vi glemmer jo at fralære os at tænke i nuancer, som du også snakker om så vigtigt. Og det er faktisk også en udemokratisk udvikling, fordi alt for mange trækker sig fra debatten, fordi de finder simpelthen det her for hårdt. Ja, de tør ikke. De tør ikke sige noget. Det vil sige, at vi får en kæmpe stor gruppe af borgere, som tier stille, og som måske læser det samme og det samme på det samme medie, uden egentlig at stille så mange spørgsmål, for det tør de efterhånden, ikke? Mm. Eller også så sidder de og ørler ud over en eller anden clickbait-overskrift på Facebook, ikke? Og så bliver det ligesom responsen. Men det er jo heller ikke særlig lødigt. Mm. Ja. Hvorfor tror du, vi har den her trang til at stemple folk? Altså, jeg plejer at sige, og jeg er virkelig glad for det, for at du spørger om det her, det er, at tvivlen og fanatismen, de ligger lige ved siden af hinanden. De er helt tæt på. Så
Så i fanatismen ligger indbygget en vis tvivl, men den er ubevidst og anerkendt. Ikke anerkendt. Så for at lukke ned for min indre tvivl, min usikkerhed, har jeg truffet det rigtige valg? Er det nu det rigtige, jeg synes? Er det nu også det rigtige at mene i gåseøjne rigtigt? Så bliver jeg ekstremt bombastisk i den holdning, jeg udbasunerer og holder fast i, for det bliver min overlevelse. Det er i virkeligheden sådan en bagvendt flokmentalitet. Kan du følge mig? Mm. Ja. Så der er en psykologisk mekanisme i det her, som jeg tror træder i spil i øjeblikket, fordi fronterne er så hårde, så vi bliver psykologisk set nødt til at holde en meget stærk position for ikke at vippe. Ja. Fordi hvis vi tvivler, bliver vi usikre, og vi faktisk ikke lært efterhånden, hvordan det er at stå usikre som mennesker, selvom det er et grundvilkår som menneske. Er det, fordi man hæfter sine holdninger fast på sin person, og når de holdninger så bliver, hvad kan man sige, angrebet eller betvivlet, så føles det som et personligt angreb? Ja, og hvem er jeg så? Og hvad står jeg så egentlig for? Og hvad skal jeg så egentlig mene? Eller hvis jeg nu bliver nødt til at gå med den anden version af sandheden, hvad kan det så rykke i mig, som kan udfordre resten af mit ståsted? Mm. Så det er jo en beskyttelsesmekanisme, som bare ikke er særlig hensigtsmæssig, hverken for en selv, men sandelig heller ikke for helheden. Ja. Jeg tror for mig er det sådan en bevidsthed omkring, at min moral er vigtigere end mine holdninger. Ja. Altså, hvis jeg ved, at jeg har en god moral, at jeg ikke vil nogen mennesker det ondt, så kan jeg have de holdninger, jeg vil have, og folk må godt angribe dem. Mm. Men det kan også være svært at blive ved med at have det perspektiv i den verden, som vi lever i. Ja. Fordi man bliver angrebet på holdninger, ikke? Det kan man. Og jeg kan jo også selv se det med den her podcast her, at hvis, altså jeg plejer at sige, jeg kan aldrig vinde. Mm-hmm. Fordi at så taler jeg med... Så taler jeg med Morten Messerschmidt. Så er der folk, der synes, at hvorfor giver jeg ham plads, og nu er jeg MAGA og højere ekstrem. Så taler jeg med en venstrefløjspolitiker, og så dem på højre side, de kalder mig alt muligt andet. Ikke? Altså man kan aldrig vinde. Nej, og det, jeg tror, det er der hele opgøret skal stå, at vores samfund er blevet så vinder-taber-agtigt i hele sit ubevidste mindset. Ja. At vi kan ikke bare have en åben debat om et emne for at udvide hinandens perspektiv. Vi kan ikke bare tillade os at spørge, men hvorfor det? Eller hvor ved du det fra? Ja. Uden at vi så skal finde en eller anden forkromet løsning, som vi skal smide på bordet samtidig. Ja. Og hvis vi ikke kan finde en løsning, så er vi faktisk ikke værdige til at sige noget. Kan du følge mig? Ja. Men det du gør, og som jeg prøver på også ud fra mit verdensbillede, det er jo hele tiden at sige, hey, lad os nu trække i de her poler, så vi begynder at opdage alt det, der ligger imellem sort og hvid positionerne. For der er jo en helt regnbue lige her, som først kommer til udtryk, når vi lader alle tale, eller når vi begynder at lytte til mange forskellige medier, eller mange forskellige mennesker, også dem, vi er uenige med. Ja. Altså, jeg føler, at der er helt bevidst nogen, jeg er uenig med, ikke fordi jeg sidder og tænker, det er virkelig klogt, det her, men fordi jeg er nysgerrig på, hvad deres perspektiv er. Og det er jo ikke det samme som, at jeg er enig. Er der ikke nogen mennesker, man ikke kan diskutere med? Altså, jeg har jo for eksempel... Jeg har sådan en radar nu i forhold til, hvornår jeg ved, at jeg skal træde ud af en debat, eller hvis der er nogen, der skriver noget på de sociale medier. Så som regel, mit cue til det er, hvis nogen laver et stråmandsargument på mig. Et eksempel var... jeg lagde en kommentar op, jeg tror det var Ekstrabladet eller et eller andet, og de skrev omkring Alex Vanopslagh, og det her med, at han har indrømmet, at han har taget kokain. Der var en masse, der skrev en masse ting, og så skrev jeg, og det er ikke fordi, at jeg er sådan hellere til Liberal Alliance eller nogle politiske partier, lige pt. Er sådan lidt politisk apatisk, tror jeg. Nej. Men der skrev jeg til det, at jeg vil hellere have en statsminister, der, erkender, at de har gjort noget forkert eller taget fejl, end en, der påstår, at de ikke har. Og aldrig synes, de har. Eller aldrig synes, de har, ikke? Ja. Og det ikke at pege fingre til Mette Frederiksen eller hvad, men det var bare sådan en, hvis du var rart, at han stod ved det. Jeg er et menneske også. Ja.
Okay, jeg taler med utrolig mange iværksættere hver eneste uge, og der er én ting, der går igen hver eneste gang. Tid er deres absolut vigtigste ressource, og derfor er jeg mega glad for at have FlatPay med på holdet i dag. De har nemlig sat sig for at gøre det så nemt som overhovedet muligt at være virksomhedsejer, når det kommer til betalingsløsninger. De har skåret alt det overflødige væk. For du kender det sikkert, de der uoverskuelige fakturaer, der kommer med 20 forskellige gebyrtyper, man aldrig helt forstår. Glem dem. FlatPay kører med én fast lav sats. Det betyder, at du slipper for at bruge din dyrebare tid på at lege detektiv i dit eget regnskab. Det spiller bare for dag 1, og dine kunder kan betale med præcis det, de foretrækker. Det giver dig ro til at fokusere på det, du rent faktisk er god til, nemlig at drive din forretning, i stedet for at agere ufrivillig regnskabskonsulent. Så hvis du driver en webshop eller en fysisk butik, så gør dig selv den tjeneste at hoppe ind via linket i beskrivelsen. Det tager seriøst kun under 1 minut at se præcis, hvor meget du kan spare. Og det er gennemsigtighed, der kan mærkes direkte på bundlinjen. Og det er noget, jeg kan lide. Tak til FlatPay, og nu skal vi høre noget podcast. Der var der jo en eller anden, der kommenterede tilbage, jamen så mener du, så det du også siger, det var et eller andet, eller hvad fanden var det, han skrev, eller andet. Så du mener, det er okay, at politikere, de tager stoffer. Og det er jo et stråmandsargument, ikke? Præcis. Fordi det er at tage noget, jeg har sagt. Og så laver du lige den. Lav den, altså, eller gør det dårligere. Ja. Altså, du tager det et step ned. Ligesom hvis man siger, jeg synes, vi skal have en strammere udlændingepolitik. Så er der en, der vil sige, jamen, så er du racist? Stråmandsargument. Jeg er fuldstændig enig. Og jeg ser den konstant. Og lige så snart jeg opdager det, så træder jeg væk. Ja. Og jeg kalder den hver gang og siger, du leder du siger noget, jeg ikke har sagt. Du laver et stråmandsargument, jeg er ude. Ja. Fordi jeg ved, jeg kan ikke tale med dig. Nej. Fordi hvis det er dit første værktøj til at skrive noget til mig, du er uenig i, men så kan det kun blive lort resten af vejen, ikke? Præcis. Jamen, jeg er så enig med dig. Ja. Jeg var faktisk ude for det lige forleden dag, hvor jeg kom med en kommentar også på Facebook, bare sådan hurtigt kom lige forbi, og der var et opslag om hende den unge nyborgerlige Emilie, hende der er hoppet ud og blevet lysgænger nu, og hun bliver jo svinet til, for hun har ikke noget politik, og jeg aner ikke, hvem hun er. Kender hende ikke, jeg har ikke noget begreb om, hvad det handler om. Så det er ikke det handler om. Jeg reagerede på en kommentar, der lød, hun er simpelthen for blød til at være på borgen. Altså underforstået. Hun er ikke robust nok, hun er ikke tough nok, hun er ikke... Så skrev jeg, interessant observation, så det vil sige, at du foretrækker lutter hårde hunde på borgen. Mere for at sige, hey, hvad er det så for en kultur, vi starter og styrker politisk. Ja. Og før jeg havde set mig om, så var der 4 kommentarer, der gik ud på, så vil du hellere dit, eller du foretrækker dat, eller hun... Og emnerne hoppede jo herfra og dertil. Og det var slet ikke det, jeg havde kommenteret på. Jeg bad os bare om at reflektere over, så hvad er det, vi lærer? Lærer vi uden ord, at for at være i politik, så skal man være en hård hund, og ellers er man ikke værdig til positionen. Kan du følge mig? Jeg gik slet ikke ind i, om hun vidste, hvad hun snakkede om, hvorfor hun var blevet valgt, hvorfor hun var gået ud. Det var slet ikke det handlede om. Det var mere refleksionen om, hvad er det for en kultur på borgen, vi skaber, hvis vi fortæller, at man skal være hård og rå for at kunne stå distancen. Ja, altså jeg synes lige med hende, jeg har det sådan, at hvis du vælger at tage et jagttegn, så skal du skyde dyr på et eller andet tidspunkt. Altså den ligger... Men hun har ikke engang fået lov til at endnu... Nej, ikke, men hun har ikke fået lov til at bevise noget som helst. Altså, hun er ikke engang kommet op i tårnet faktisk, og sidder klokken 5 om morgenen og kigger, om hun kan finde ud af at skyde, hvad ved jeg, en hjort, vel? Altså hun har ikke engang kigget på, om hun er i stand til det. Jeg ved ikke engang, hun har fået et gevær, faktisk. Nej. Så jeg synes, det har været hurtigt. Og som jeg siger, jeg går slet ikke ind og op i hende. For mig var det mere fokus på, hvad er det for en retorik, der gør, at hun bliver dømt ude. Og det er meget hurtigt, hun er blevet dømt ude, fordi hun ikke var rå nok. Det kan godt være, at hun ender med at sige, jeg kan sgu ikke finde ud af at skyde den ged der, eller hvad det nu er, og kravler ned fra tårnet, borgen. Fine, så er det sådan. Jeg synes, der burde være nogle regler i forhold til løsgængeri. At hvis du bliver løsgænger inden for de første 6 måneder eller et eller andet, så er du ude, og så ryger dit mandat videre til gruppen eller et eller andet. Det har godt nok været vildt ned i Thailand og se, se valget udspille sig. Bare hold da op, der er mange mennesker, der hopper fra, ikke? Men det må jo... Altså, jeg har det lidt sådan, tiden kalder på det. Det er jo et kæmpe opgør med en bestående struktur. Vi har bare ikke helt forstået, at det er det, der sker. Men jeg ser det som, at de gamle
det gamle fundament rokker, fordi folk er i opbrud med det og trætte af det og vil ikke mere. Problemet er, at vi har ikke rigtig fundet ud af noget konkret, vi gerne vil sætte i stedet, vel? Nej. Der var en, der skrev et eller andet med, hvorfor altså, vi skal have nogle flere dygtige mennesker, folk med erhvervserfaring og sådan noget ind i Folketinget, og man så det også med Tommy Ahlers, ikke? Som jo ret hurtigt, eller jeg ved ikke, hvor lang tid han var der, 1 år eller 2, du må ikke hænge mig op på det. Han var der et par år, men han hoppede jo også hurtigt ud igen. Ja, fordi tingene gik for langsomt. Ja. Og der sad jeg også og tænkte, jamen, der var nok en grund til, at dygtige erhvervsledere og erhvervsfolk, der tjener rigtig mange penge, ikke gider være i politik. Pengene er for dårlige, og det går for langsomt. Altså, det dræber lysten til at blive politiker, tror jeg, hvis man er et drevet, dygtigt menneske. Ja, og så har jeg det lidt sådan, jeg tror jo, begge dele handler om magt. Jeg tror også, der sidder mange levebrødspolitikere og kan lide magten, og som relativt set har nogle ret lukrative forhold, både i pension og i minister, din datten, og hvad de får, når de efter så lang tid har været inde og ude og så videre. Det er jo ikke, fordi det er en jævnemands vilkår, politikerne har. Nej. Det kan man ikke sige, vel? Jeg synes, lønnen er jo mange penge. Altså, hvis du kan have en formandspost og være medlem af Folketinget eller ordstyrepost, så ligger du på omkring de 100.000, ikke? Om måneden med det hele. Men, og det kan godt være, at det lyder lidt arrogant, det her, men det, jeg tror også, det er, fordi jeg har siddet over for meget succesfulde mennesker, der tjener rigtig mange penge, og jeg ved nogenlunde, hvad de tjener, ikke? Altså, der er 100.000 kroner, det er ikke meget. Men så lader jeg mig ud. Men det er meget for... Det er meget for rigtig mange mennesker. For rigtig mange mennesker. Så derfor så skal vi også lige sætte det i perspektiv. Ja. Og så skal jeg også, og jeg kan jo udfordre dig her og sige, så hvis du virkelig har tjent, hvad ved jeg, 400.000 eller 500.000 om måneden i x antal år, hvad er så årsagen til, at du ikke har nok, at du ikke har følelsen af, at du har nok og kan give noget tilbage? Fordi den vil jeg gerne udfordre, den her. Ja. Så er vi inde i vækstparadigmet. Væksten for vægtens skyld, mere for mere skyld. Så jeg hørte dig sige, at man er succesfuld iværksætter måske i mange år, og så begynder man at blive ældre og få det her perspektiv her. Nu har jeg tjent det, jeg skulle, og jeg har prøvet det, nu vil jeg gerne give noget tilbage. Ja, nu vil jeg give noget tilbage. Ikke? Og det er lidt ligesom, jeg har udfordret, halvgamle mænd, som har haft en sej, lang erhvervskarriere, og så begynder de at få de der bestyrelsesposter, hvor de sidder sammen med andre halvgamle mænd og laver bestyrelsesposter, som vi jo dokumenteret ved ikke skaber særlig meget mere værdi, fordi de ligner alle sammen hinanden, ikke? Ja. Og de kender alle sammen hinanden, og i virkeligheden så er det bare sådan en, ja, det er, ja, det. Hvor jeg har sagt, hvorfor ser vi ikke flere af dem, for eksempel melde sig til Læger Uden Grænser? Ja. Eller stille sig op og arbejde gratis for Røde Kors, eller give noget tilbage af det, samfundet har været med til at skabe for dig, fordi de har godt nok haft nogle evner selv. Ja. Men hey, der er også skabt en ramme for, at det lykkedes. Så hvornår begynder vi at se nogen give noget af det tilbage? For det er til helheden, ikke? Det kunne jeg godt bruge noget af. Men tror du ikke, at det vil være svært at tage et drevet mindset, en, der hele sit liv har tjent mange penge og skabt noget stort, skabt arbejdspladser og sådan noget, og sætte den hjerne ind i en folketingssal? Altså, jeg går mere og mere... Hvor det åbenbart går rigtig langsomt. Men det går jo langsomt, fordi at nu har jeg fulgt Theresa Scavenius rigtig meget fra Grønne Demokrater og hendes valgkamp, og for at gøre demokratiske principper mere gennemsigtige på borgen. For det, hun siger, det er jo blandt andet, at der ikke sker en skid, fordi alt bliver klikket af inden salen, imellem partierne, imellem partilederne, og i øvrigt også mellem partier og erhvervsliv. Ja. Så det bliver jo et loop, der egentlig bliver holdt uden for politikerne som sådan i salen, men også bliver holdt uden for befolkningen. Ja. Og så er det svært at skabe noget, hvis alle skal i lommen på alle og være i hinandens interesse. Kan du følge mig? Så jeg ser ordet, og det kommer oftere og oftere op for mig i det hele taget, at hvis vi skal have nyskabelse på borgen, så er ordet disruption simpelthen en nøgle. Og der ser jeg gerne et parti, og jeg går også og gnæver lidt over, om det er på tide at begynde at kigge lidt mere alvorligt på det. Altså simpelthen et parti, som kommer med det åbne og officielle formål, at gå ind og stikke kiler i de, stivnede processer, der er. Ikke for at have en totalpolitik, ikke for at kunne blive der i hverken 1 eller 8 eller 7 valgperioder, men simpelthen for at begynde at adressere, hvor er det bliver stok. Ja.
Hvad er det for nogle processer, der gør, at vi bliver afkoblet, at vi ikke kommer videre, og så begynder at tale om det mere officielt. Så det er jo et helt andet politisk sigte at komme ind med, end at blive et etableret parti, som skal samarbejde med nogle andre partier, som skal få nogle magtfulde ministerposter, og så skal de sige, at de skal gøre en forskel, ikke? Altså, og jeg siger ikke, at det alt sammen skal foregå på den måde, men jeg siger, at vi kunne godt bruge nogen, der siger, nu gør vi noget fuldstændig andet. Ja. Altså noget helt andet. Og det er vores sigte. Jeg havde jo haft, her i Thailand, havde masser af tid til at tænke, hvad nu hvis man lavede et parti, altså ud fra noget, som jeg går op i, og hvis der er en befolkningsgruppe i Danmark, hvor der er rigtig mange af dem, der har rigtig mange frustrationer også, fordi jeg selv har været en af dem, så er det iværksættere. Selvstændige, ikke? Kunne man lave iværksætterpartiet, ikke? Og så være apartisk i forhold til andre sager. Ja, præcis. Kørte jeg den igennem kunstig intelligens, og så sagde den, det kan du i princippet godt, hvis du får de cirka 20.000 opstillingsstemmer, eller hvad det er, så du kan danne det, ikke? Men der opstår bare et problem, når du kommer ind. Det er, at det er svært at være apartisk, fordi at de løsninger, du kommer med, der skal pengene til det komme et eller andet sted fra. Det vil sige, at du er nødt til at stemme imod eller for ting, der tager pengene fra et sted til det andet. Ja. Og på den måde så bliver du tvunget... Så bliver du politisk, kan man sige. Så bliver du tvunget til at være politisk, ikke? Så bare kunne gå ind på en mærkesag. Og kun med den. Kun med den. Ja. Det vil måske lykkes, men du vil ende med at, i processen, når du så måske er inde, træffe nogle politiske valg, som rent faktisk ikke stemmer overens med dem, der har stemt på dig. Men nu har jeg så en tanke, for den har jeg også tænkt på. Det kan være, at vi simpelthen skal begynde at køre partier efter den her udsendelse. Den har jeg nemlig tænkt på. Og jeg har tænkt på, at hvis du tager dit erhvervsliv, eller for mig vil det være... Altså det fede ved, at Alex Vanopslagh har indrømmet, at han har taget kokain, det er, nu er der fri bane for mig, fordi det har jeg taget rigtig meget af. Godt, men så er du er på vej ind. Jeg har taget ayahuasca et par gange, okay. så er vi ligesom på plads, du og jeg. Nej, det jeg tænker, det er, hvis man nu forestiller sig en helt ny måde at have et politisk parti på, så man har et grundemne. Du tager for eksempel iværksætterne. Ja. For mig vil det være klode natur. Så alt, der omhandler klode og natur, det er givet på forhånd. Det er ligesom mærkesagen. Alt det andet, det laver man en smart app til. Jeg har faktisk diskuteret den her med min mand, som er lidt tech-agtig. Og det kan han godt finde ud af. Så alt, hvad der har med andet at gøre, det bliver smidt ud, og så bliver der afstemt blandt dem, der er medlem af partiet. Så nu bliver det virkelig demokratisk. Ja, okay. Det bliver, vi rammer simpelthen ud bagi, og så er det, der bliver den bærende. Det er jo meget smart. Det er ret smart, og så er det endnu mere disruption. Ja. Fordi så fastholder du faktisk det demokratiske sigte, og du disrupter faktisk den struktur, vi har. Og jeg er der, nu må vi prøve noget andet. Ja. Jamen, så vi ser dig opstillet til folketingsvalget her om 4 år. Lad os sige det sådan, jeg siger det sådan, jeg går og gumler over, hvad jeg kan gøre, for det her valg, det gjorde faktisk, at jeg for første gang nogensinde i hele mit liv, og jeg er totalt demokratisk, og jeg har værdsat og værdsætter både min ret og min pligt til at stemme. Det endte med, at jeg stemte blankt. Ja. Og det var en meget sej kamp for mig faktisk, at træffe den beslutning. Det var fordi, jeg kunne se, at selvom der var nogle sindssygt gode kandidater, så hældede de lagde sig direkte officielt op af nogle store, magtfulde partier, som jeg mener har overlevet sig selv. Så derved ville jeg indirekte komme til at give min støtte til dem. Og det kunne jeg ikke. Og så ved jeg godt, så kan man sige, så har du selv været med til bla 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 ved ikke at stemme. Og det er jo hele tiden balancestangen. Men det var en kropsfornemmelse, det var en følelse inden i mig, som sagde, jeg kan ikke det her mere. Nej. Jeg vil ikke det her mere, faktisk. Og nu må der noget andet til. Så det er derfor, at det for mig, det har givet sådan et kick-off til, hvordan kan jeg begynde at sætte en kile ind på en ny måde? Det er jo også dem, der er gode til de sociale medier. Altså, der må være mange af de gamle store partier, der ryster lidt i bukserne i øjeblikket. Fordi hvis du er god til SoMe, så kan du komme ind i Folketinget. Altså, det er jo der, vi er nu, ikke? Jeg tror næsten ikke engang valgplakaterne er særlig nødvendige mere. Måske i yderområderne, ikke? Ja. Men det er spild af papir og spild af alt muligt andet, og de bliver bare smidt og ødelagt og hærget, og det kunne vi godt bruge både penge på og papir på, og alt muligt andet på en anden måde, ikke? Ja. Ja.
Birgitte, hvad er det for et systemisk overgreb, du mener, vi udsætter vores drenge for, fra de allerede 4 år gamle? Så er vi smidt ud i det. Ja. Det, jeg tager udgangspunkt i, når jeg taler om det her, det er en forsker, der hedder Carol Gilligan. Hun er vel en 6-87 nu, tror jeg, år gammel. Hun har skrevet flere bøger, blandt andet en bog, som jeg er fuldstændig fan af, som hedder In a Different Voice. Hun har forsket på, jeg tror det er Stanford og Harvard, enten eller og eller. Og hun har blandt andet gjort det, at hun primært har forsket kvalitativt og ikke kvantitativt hen over flere år. Så hun har interviewet både piger og drenge, unge mænd og unge kvinder, og så har hun stillet dem forskellige spørgsmål. Altså for eksempel etiske dilemmaer. Et eksempel. En mand har en dødssyg kone hjemme. Han har ikke råd til medicin, og hvis hun ikke får sin medicin, så dør hun. Hvad skal manden gøre? Hvad er det rigtige her? Er det at røve apoteket og hente medicinen, så hans kone overlever? Eller er det, at han bliver hjemme, for han har ikke råd til medicinen, og så må hans kone dø? Det er jo ikke lige det fedeste valg, vel? Nej. Det er meget eksistentielt. Og det, hun så har gjort, det er at interviewe piger og drenge, mænd og kvinder, og sige, hvad mener du her? Og det, hun har fundet ud af med alderen, det er, at ret tidligt for drenge, der bliver de meget sort-hvide, altså ret kategoriske. Så det er enten eller-tænkning, der hurtigt kommer til at præge dem. Det er ulovligt, og hun har ikke røvet en bank, så derfor så er det rigtigt, at hans kone dør, for så har han gjort det rigtige. Pigerne er langt mere, når hun har interviewet dem, de er langt mere komplekse i deres refleksioner. Så de kan ikke komme med en konklusion. Du ved, det er ikke sådan enten eller. Det er jo ikke så nemt at sige, fordi der er jo den her, men der er også den her, og hvad er det rigtige? Fordi hvis han vælger det her, så er det jo kærligheden. Og hvis det er det her, så er det jo loven. Og hvem siger egentlig, hvad der skal stå over hinanden? Og det er jo også forfærdeligt, for hvis han nu røver det der apotek, så kommer han i fængsel, og så kan det jo være, at hun dør alligevel. Så faktisk er det overhovedet ikke nemt. Så den der kompleksitet, også som du og jeg startede med at tale om i dag, det her med at få spændet ud, det bliver drenge aflært fra meget, meget tidligere. Og det gør de, som du snakker om, ved 4-årsalderen, ifølge hendes forskning. Det vil sige, at som 4-årige har vores drenge allerede sådan over en bred kam lært at se verden enkelt. I gåseøjne forsimplet. Fordi de har fået... deres krop er blevet adskilt fra hovedet. Så de mærker ikke særlig meget. De kan ikke oversætte deres egne følelser. De kan ikke sige, at jeg er i tvivl. Jeg er usikker. Jeg er bange. Hvordan opstår det? Altså, hvad er det, vi gør ved dem? Vi gør det ved dem som samfund, og som forældre, og som institutioner. Altså, der er jo ligesom flere sfærer i spil her, ikke? Og venner til venner. Det hele spiller jo sammen. At drenge forventes at være inde i en meget smal boks. Sådan er en rigtig dreng, eller sådan er en rigtig mand. Det flytter jo med. Ja. Så tør øjnene og kom videre. Kom nu op fra den græsplæne og spil igen. Du kan godt. Kom videre. Op. Skor det i mål. Tudefjæs. Lad nu være med at være sådan en tøsedreng. Tør øjnene og kom videre, eller mand op, eller du ved, hele det her. De der klassiske ting. Alt det klassiske. Og der er jo mange andre eksempler end bare det der meget tydelige. Men når vi begynder at lære børn /drenge fra de helt små, at der ikke er plads til hele dem, hele deres følelsesregister, så bliver de jo sådan nogle smalle kopier af sig selv, og alt det der i øvrigt ligger gemt, det bliver trykket ned. Ja. Okay, hvor skal alt det, der så er trykket ned hen? Fordi sådan noget forsvinder jo ikke. Al energi, det er også følelser, det kommer jo steder hen. Så hvis du har så meget energi, men du kun har tilladt at se og mærke og udtrykke den her del, alt det her nedenunder, det ligger der stadig. Ja. Så hvor kommer det ud? Det kommer ud som vrede, aggression, eller at jeg hader den der
svage opførsel fra andre /piger. Så det bliver en enorm... det er meget fortegnet, det her. Ja. Men det bliver nogle... det bliver nogle smalle udgaver af de mennesker, vi kunne være. Ja. Hvis det giver mening. Ja, det giver mening. Ja. Og det påvirker hele vejen op igennem. For hvis du først er blevet halshugget, altså hvis din tilknytning tidligt er blevet brudt, så er der et kæmpe arbejde rent psykologisk set at genopbygge senere i livet, ikke? Men og det kræver bevidsthed. Er samfundsstrukturen ikke også indrettet efter, at vi har den type mænd og drenge? Jo. Men kan det så ikke også være farligt at styrke drengen i det, at de skal udfolde deres følelser, være det her meget følende menneske, den moderne mand, og så sende vedkommende ud i en samfundsstruktur, der ikke passer til den? De er blevet til en cirkel, men de kommer ind i en firkant. Altså, man kan sige, jeg ser det jo som, at vi har sådan 4 sfærer overordnet set. Vi har den usynlige struktur, og den har ligesom sådan nogle uskrevne værdier, prioriteringer, som vi alle sammen lærer. Det lærer vi blandt andet ved institutionerne. Og institutionerne er jo alt fra love til lovgivende magt ind til børnehaver og skoler og uddannelser og politik. Og så er der relationerne, altså de interaktioner, vi har med andre mennesker. Og så er der os selv som individer. Og der foregår jo sådan et loop imellem de her 4 niveauer. Og hvis vi skal skabe nogen forandring, så er vi jo nødt til at gøre vores indre arbejde. Sådan ser jeg det. Ja. Og jeg ser jo ikke, at det igen er enten eller. Så en mand og en kvinde i øvrigt, må selvfølgelig gerne både have nogle stærke sider i sig, nogle beslutsomme, nogle skråsikre, nogle vidende og nogle kraftfulde sider. Altså, og så skal de jo have det andet spænd også, som hedder, jeg mærker, hvad jeg føler. Jeg registrerer, jeg har intuition, jeg kan faktisk navigere blandt mennesker. Altså, jeg læste lige en artikel i går, som viste, at fremtiden, det var ikke at være den robuste, intelligente leder og borger. Det var faktisk at være det medmenneskelige, den indfølende, den intuitive, kreative, ud af boksen tænkende person. Ja. Fordi vores samfund bliver så... Vi er jo firkantet samfund med firkantede mennesker, med firkantede øjne og firkantede hjerner og firkantede hoveder, ikke? Men på et eller andet tidspunkt, så kan vi ikke mere, fordi det er jo ikke sådan, mennesket er skabt. Så som jeg ser det, så er det egentlig at forenkle debatten lidt, fordi det, at vi gør, at mænd og drenge får stærkere kontakt til sig selv, og hvad de mærker, og får et sprog for det, de føler og mærker, det gør dem faktisk endnu stærkere. Det lyder næsten som en feminin værdi. Ja, altså... Sådan en feminin energi. Fuldstændig. Vi kan ikke det ene uden det andet. Som jeg ser det, så bliver vi pivskæve. Så som jeg ser det, og det er også jungiansk teori i øvrigt, at vi er alle sammen nødt til at eje det modsat kønnede, eller den modsatte energi. Så som kvinde, så er jeg nødt til at eje det mandlige / maskuline. Ligesom jeg skal have det feminine i mig. Og modsat, at mænd er nødt til at eje det andet, for ellers så hænger vi rundt på et ben, og så er vi alle sammen firkantet og præget af højere, hurtigere, større, mere, alt det der, som vi som vi får at vide er så vigtigt. Men er der altså ikke en risiko for, at vi mellem kønnene mister en polaritet, som jo også er vigtig? Det er i hvert fald sådan, jeg har forstået det. Sådan ser jeg det bestemt også. For at vi synes, at hinanden er interessante som mænd og kvinder. Der skal jo være spændingsfelt. Ja. Ellers så kan vi jo... Men jeg tror, at spændingsfeltet sagtens kan sådan psykologisk set være der, selvom vi har balance i både det maskuline og det feminine i os selv, for vi kommer jo aldrig til at være ens af den grund. Altså, lige er ikke det samme som ens. Og balance er ikke balance, at sådan, at hvis du og jeg står i fuldstændig den samme balance, så vil du jo stadig være dig, og jeg er stadig mig. Og der er nogle psykologiske, grundlæggende forskelle på os som køn, som vi ikke kan, dem kan vi bare ikke komme udenom. Så der, hvor jeg tror, energien dør, det er, når vi begynder at tale om det her med, at ligestilling er, at alle er ens. Altså,
vi skal have støvsug 50% af tiden hver. Og fordi du kalder ligestilling for en illusion, ikke? Jo, den er i hvert fald ikke det papir bygget, eller papirverden er skrevet på, før vi har forstået begrebet ligeværd. Ja, så for mig er det, der slår vores energi imellem kønnene ihjel, at vi bliver så forvirret over, om man nu har lavet sig undertrykke, fordi man har støvsuget 4 gange mere end den anden, eller om det nu også er uretfærdigt, at vi har kvinder i ligestilling, eller ikke kvinder i ligestilling. Altså, der er sådan nogle fundamentale ting, hvor vi vitterligt ikke har forstået, at der er en forskel grundlæggende mellem kønnene, samtidig med, at vi indbyrdes skal balancere os selv. Mm. Ja. Så at forstå, at vi har et lige værd, selvom vi er forskellige. Ja. Og forstået som, at det skal vores ramme jo så også forstå og understøtte, og det gør den så ikke. Nej. Det er der, vi har et problem, siger jeg. Men hvordan ser du, at rammen ikke understøtter det? Jamen, det er jo både fordi, at vi kører benhårdt efter ligestilling, og ligestilling er for eksempel, nu tager jeg sådan et eksklusivt aktuelt eksempel, værnepligt til kvinder. Nu har vi fået at vide politisk set, at det er ligestilling, at kvinder kommer ind og bliver værnepligtige på lige fod med mænd. Og det har vi fået fortalt, og det er der også rigtig mange mænd, der siger, også i debatterne, som jeg har deltaget i, men I vil kun have ligestilling, når det er det behagelige, og resten gider I ikke have med at gøre. Mm. Så er mit argument, jamen, hvis vi skal kigge på værnepligt for kvinder, så er vi også nødt til at tage rammen i betragtning. Rammen, den dokumenterer, at 50% af de kvinder, der kommer ind i hæren, er udsat for overgreb eller seksuelt uønsket adfærd på en eller anden vis. Det er ikke det, som mænd er udsat for. Hvis vi kigger faktuelt på det, så er der også kæmpestore udstyrsmangler. Altså det vil sige, at den sikkerhed, kvinder træder ind i med det udstyr, der findes, er ikke lige så stor for dem, som det er for mænd, fordi udstyret er designet til en mandekrop. Ja. Så der er dobbelt så mange kvinder, som får skader af at være i værneret indtil videre, som mænd, fordi hele systemet er historisk designet til mænd. Kan du følge mig? Ja. Så dermed misser vi fuldstændig nogle grundlæggende parametre, som hedder, hvis vi skal være fuldt ligestillet / ligeværdige, så er der jo nødt til at være en kultur, der respekterer begge køn ligeværdigt. Vi er nødt til at have noget udstyr, der sikrer både mænd og kvinder ligeværdigt. Og der er udgangspunktet, vi tager udgangspunkt i manden, som har været i det her system i mange år, og så putter vi kvinden ind og siger, så nu er vi totalt ligestillet. Ja, der vil vel også det er jo en illusion. Altså, hvis det er boots on the ground, så vil der vel også være en performance-forskel mellem mænd og kvinder. Altså kunne gå længere, løbe hurtigere, løfte ting, nærkamp bedre. Altså, jeg har jo haft den der tanke, og jeg ved godt, det kan lyde sådan helt forkert, og det får sikkert hården til at stride på nogen, der er meget feministiske derude, ikke? Men jeg har haft tanken, at hvis for eksempel min søn blev taget til fange i Irak eller et eller andet Afghanistan, og var i en eller anden hytte, og der var 4 mennesker, der bevogtede det hus, som de havde taget ham til fange i, vil jeg så helst have, at det var 10 mandlige soldater, der var på jorden, eller 10 kvindelige soldater, der var på jorden, der skulle redde ham. Mm. Fordi at der er en anden fysisk styrke. Mm. Jeg siger ikke, de er bedre til at skyde med pistoler, eller tænke strategisk, eller alt det her. Nej. Men der er en anden fysisk styrke. Ja. Men der tænker jeg vel også i forhold til forsvaret, at selvfølgelig skal kvinder have lov til at være i forsvaret. Det har jeg altid ment. Jeg synes, at kvinder skal kunne komme i værneret, men der skal bare være ordentligt udstyr, så de ikke bliver skadet. Ikke? Så som det ser ud nu, mener du ikke, at de skal, skal tvinges? Nej. Og så i 11 måneder. Nu er det jo ikke 4 mere, nu er det værnepligt i 11 måneder. Så det vil sige, at du låser kvinder 11 måneder, unge kvinder, måske 18, de er nok lige fyldt 18. Nogle af dem vejer 56 kilo, og så skal de gå med oppakning i øvrigt, der er mere end halvdelen af deres egen kropsvægt, ikke? Ja. Ude i feltet. Altså, der er simpelthen nogle ting, der er fuldstændig ugennemtænkte, så kan de jo nogle år senere gå på barsel 1, 2 eller 3 gange, og så, det kalder vi så ikke værnepligt for samfundet, vel? Ja. Altså, der er nogle misforhold i det her, og der er 100p mange kvinder, der er totalt uenige med mig i det her. Fordi det er skævt. Altså, fortællingen er skævt.
For mig at se, er folks følelser ligegyldige, når det kommer til sådan noget her, fordi det i høj grad handler om liv eller død, ikke? Ja. Og det er vel også derfor, at der ikke bliver... Nu har man jo set de der frømandskorps ting og sådan noget, ikke? Altså, det er derfor, det er næsten kun er mænd, der fuldfører, fordi at rammerne er så strikse fysisk, at du skal virkelig være en gennemtrænet kvinde, for at kunne komme igennem nåleøjet til det der, fordi at adgangskravene fysisk er sat der, hvor de er, fordi det handler om liv eller død, ikke? Og så kan man jo, hvis jeg skal udfordre os her, djævelens advokat, som jeg prøver at træne mig selv i til at være, så kan man jo kigge på de krav, der historisk er etableret inden for det felt, og sige, er det sådan, at de alle sammen nu også er lige hensigtsmæssige, eller hvornår gik vi dem sidst igennem? Er det sådan, vi kan skrue på nogle af parametrene ud fra moderne krigsførelse, ud fra en justeret blik på verden, ud fra, hvad ved jeg. Så der kunne være nogle ting, der godt kunne justeres. Jeg ved ikke nok om det, men det er jo bare en tese. Det, jeg pointerer, det er... Ja, jeg kunne se det med Ukraine her, ikke? Altså moderne krigsførsel er jo... Selvfølgelig er der boots on the ground. Droner. Men det er droner. Alt sammen. Og der vil kvinder jo kunne være lige så gode. Det er jo det, jeg mener. Ja. Så der er nogle ting, vi godt kan skrue på, og derfor er det bare, jeg har det sådan... Jeg siger ikke, at kvinder er dårlige i militæret. Det siger jeg overhovedet ikke. Jeg siger, at den ramme, de bliver sat ind i, er uligeværdig, fordi risikoen for dem, både for seksuel misbrug, men også for fysiske skader, / død, hvis de er ude i marken, den er simpelthen ikke opdateret, og det er uværdigt over for halvdelen af Danmarks befolkning og verdens befolkning. Ja. Det er kvinder. Ukrainerne, de kvindelige militærfolk, altså soldater i Ukraine, har i øvrigt klaget over fuldstændig det samme. 1. Materiel, udstyr, og 2. Chikane. Så det er problemer, der udfolder sig stort set alle steder, og bare fordi, at nogen siger, at det fungerer, eller vi har gjort det nogle steder, så er det jo ikke det samme som, at vi skal gøre det samme udreflekteret. Nej. Altså, vi er jo ifølge dig styret af frygt, altså også moderne mennesker. Hvad tror du, den her pleaser-kultur koster os mænd? Uddyb pleaser-kultur. Jamen altså det med, at vi godt vil performe. På den måde pleaser. Ja. Hvad koster det os, når vi godt vil skabe nogle resultater? Menneskelighed. Empati. Relationsevne. Intimitet. Nærhed. Der er flere ting, du er nødt til at skære af dig selv, men det er jo ikke bare mænd, det er jo også kvinder, som vil det samme. Så det her er jo os alle sammen afhængig af, hvilket spor vi vælger i livet. Ja. Der er bare flest mænd, der løber med den retning. Og de kvinder, der løber med den retning, bliver faktisk tit dobbelt så hårde hunde, som, fordi de psykologisk er nødt til at stå distancen dobbelt op. Ja. Men vi mister noget i den her sammenhæng, og så er vi tilbage til de unge drenge, og hvordan vi skærer noget af os selv. Hvis det er langt nemmere at være silotænkende, og ikke helhedstænkende, hvis vi har skåret kroppen af, og derfor ikke tænker over, hvad ved jeg, nu taler vi om droner. Nu tager jeg lige og smider droner ud, og så rammer den godt nok x antal et eller andet, måske, hvad ved jeg, eller rekognoscerer, så der kommer nogle bomber, som gør et eller andet. Der skal en kæmpe adskillelse for at kunne det. For dernede, der er x-mennesker. Ja. Dernede, der er x-mennesker. Der er x-børn, der er x-kvinder. Det kunne være vores søn, datter, kone, moster, onkel, mand, whatever, morfar. Så når vi snakker om det her med at skære hovedet fra kroppen, så er der noget med at kunne træffe de kyniske beslutninger, uden at have nogen som helst form for, hvad skal vi sige, følelsesmæssig kontakt til de mulige konsekvenser. Og det tror jeg, vi bliver alle sammen præget af, både dem, der rent træffer de reelle beslutninger, men også alle de mennesker herunder mig selv og dig, at vi læser nyheder, og vi får jo smækket i hovedet, hvor mange der døde, hvor mange der blev ødelagt, hvor mange vi ser huse falde i grus, vi ser det hele blive ødelagt. Ja. Og vi bliver mere og mere ufølsomme, vi bliver mere og mere nom, hvilket i øvrigt, det er jo det her, den livsmidlen, som jeg lige er udkommet med, den handler om, hvad et samfund
der skærer al krop, al forbindelse, al forbundethed af. Hvad bliver konsekvenserne på sigt? Den kører til 2090 og starter i 1971, ikke? Ja. Fordi jeg godt vil have med, eller vist os, hvor meget der er sket bare på nogle få årtier, fra vi gik analog til vi blev digitale. Fordi vi bliver jo bombarderet i de her årtier med så meget, der burde få os til at ligge grædende i fosterstilling. Ja. Og i smerte på grund af verdenssituationen. Og i stedet for, så sidder vi bare og bliver fuldstændig numb, for vi kan faktisk ikke kapere det. Nej. Så enten får vi en neurose, bliver indlagt og ligger og rokker hen i hjørnet, eller også så bliver vi bare, det er ikke noget med mig at gøre. Det er jo en farlig tid for et ung sind at være i, både mænd og kvinder, men hovedsageligt også mænd. Ja. Altså nu har man jo også set alt det her med manusfæren, ikke? Eller mandsfæren, eller hvad man kalder manusfære. Ja, manusfære. Ja. Og tech-giganterne, der manipulerer os i høj grad, ikke? Ja. Altså, og alle de mandegrupper, der jo findes på Ja, altså, det er jo sjovt for mig at sidde med det 37-årige sind, som jeg har, hvor jeg føler mig nogenlunde fuldvoksen efterhånden. Opfører mig stadig som et barn en gang mellem en og min kæreste, men... Det er sundt nok. Ja. Man skal aldrig slippe den barnlige side af sig selv. Nej. Men jeg tror godt, nogle gange hun kunne have behov for, at jeg slipper den. men det er jo farligt, tænker jeg lige nu, at være et ung sind. Fordi når jeg ser manusfæren, for eksempel, så ser man den der Louis Theroux-dokumentar, hvor jeg sidder og ruller øjne. Ikke? Ja. Men der er jo nogle af de ting, som de siger, de her money-guruer her, hvor jeg tænker, jamen, det er jo egentlig nogle gode værdier. Altså, det er sådan noget med, pas på dig selv. Prøv at gøre noget ud af dit udseende, så du møder verden, og du ser godt ud, eller du træner og spiser sundt. Alle de her ting er der. Men så er det også bare koblet på ret meget sort-hvidt tænkning også. Omkring kvinder, omkring kønnene og sådan noget, ikke? Og verden og alt muligt, ja. Jeg tror jo egentlig, at sådan, unge menneskers moral er ret fin til at starte med, når man bliver født af. Altså ens moral, man ved nogenlunde godt, hvad der er rigtigt og forkert. Fuldstændig. Og så sidder man der og tænker, jamen det han siger her, det er jo meget rigtigt. Men nu siger han det her, og jeg har jo også lært, at jeg skal være fleksibel mindset og prøve at se tingene på en anden måde. Så lige pludselig så begynder man nærmest at hade kvinder, ikke? Altså jeg så også den der skrækkelige dokumentar, hvor vi er tabe hovedet. Ja. Men hvis du kigger på det, så er det jo alt sammen ydrestyring. Ja. Det er jo ydrestyring. Hvis du træner nok og har en stærk krop, så kan du bekæmpe verden. Du står stærkt i dit jakkesæt. Du kan score damer. Ja. Du er lækker. Du kan vise dig selv frem. Når du spiser sundt, så får du mere energi til at score flere damer. Du ser lækker ud, og så kan du jo bruge den creme, eller hvad fanden de ellers gør, og løfte de der vægte, og det gør sådan for dine muskler. Ja. Alting er yderstyret. Der er ingen selvbevidsthed. Der er ikke noget, der går indad. Kan du følge med? Ja, jeg er helt og det er der, hvor den er så farlig. Fordi jeg spiser også sundt og dyrker motion og gør alt det der, fordi jeg vil gerne blive meget gammel, og gammel på en sund måde. Så det synes jeg bare, jo mere vi kan gøre det alle sammen, jo bedre er det. Men hvis vi ikke også gør vores indre arbejde, så er vi på røven, for så bliver vi bare en tom skal med en masse muskler. Ja. Og det er faren i det her, ikke? Og hvis det er, du er blevet skåret tilbage til Carol Gilligan, vi startede med 4 år. Hvis du er blevet skåret fra hovedet fra kroppen som helt lille, så kan du ikke mærke særlig meget, og så bliver du meget nem at få med den vej. Du bliver lækker, du ser godt ud, du træner, du spiser sundt, og så er der mange, der vil elske dig, og hvis du lige, så tjener du mange penge, og så er der endnu flere, der vil score dig, og så kan du jo få ret hele vejen, fordi så er du bare Gud, ikke? Det er ret interessant, fordi hvis du kigger psykologisk på det, så betragter de jo sig selv som halvguder. Ja. Altså, det er en kæmpe grandios ståsted. Det, der er helt sikkert, det er, i al grandiositet, der ligger modsætningen. For det gør det i alt. Det er mindre værd. Ja. Så hvad er det, de gemmer nede bagved? Det er, jeg er en lille tissemyre. Altså, deres indre følelse af, at de ikke er noget værd. Så de bliver sådan et muskelbund, som de viser udad. Ja. Og de tør ikke, og så er vi tilbage til det der med ikke at mærke, hvad der sker. De tør ikke mærke usikkerheden, eller tvivlen, eller frygten, eller hvad det nu er. Så de bliver fuldstændig
hvad skal vi sige, forstenet i det andet selvbillede. Og det er det, jeg tror, vi skal tale meget mere om. Så hvis man er cuttet der som dreng 4 år, og man bliver meget mere sort-hvid, så er man også lettere at manipulere, fordi man har mindre kontakt til sin følelse og sit følelsesregister og alt det her. Altså, det er jo noget, jeg tænker meget over med min søn. Ja. Altså, han er konkurrencedrevet, han vil godt være den bedste, og vi har talt meget om det derhjemme, og selvfølgelig skal han slappe lidt af med det en gang imellem, men vi vil heller ikke fjerne det fra ham. Nej. Det er jo en balance igen. Så jeg prøver ligesom at lære ham, at det er okay, at der er ting, du godt vil være bedst til, eller du godt vil nå en destination. Han er 6 år nu, ikke? Han godt vil nå en destination. Han godt vil nogle ting. Men det er vigtigt, at du kigger på vejen derhen, og siger, altså, gør du ondt på nogen på vej derhen? Og hvis du gør ondt på nogen på vej, nyder du processen? Og hvis du gør ondt på nogen på vej derhen, så skal du nok få at vide af mig, at du har været en klaphat. Præcis. Så det er tilbage igen. Kærligheden, empatien, medfølelsen, indfølingen med andre. Ja. Det er jo, og så er vi tilbage til det der med at stå balanceret som menneske, for der er ikke noget galt med at have mål. Der er ikke noget galt med at have en mission, at ville forandre verden, eller ville være den bedste til et eller andet. Det er jo fint nok, sådan set. Men på hvilke vilkår? Ja. Hvad koster det? Ikke bare mig selv, men også alle andre. Det er også politisk noget, vi kan lære af, tænker jeg. Det kan vi lære rigtig meget af, ikke? Hele vejen, og det er derfor, jeg siger det der med de 4 sfærer. Alting spiller jo sammen. Det bliver jo sådan en forstærkende mekanisme. Og jeg tænker nu, inspireret af det der med drengen på 4 år, det som Carol Gilligan også har fundet ud af i sin forskning, er, at piger ikke på samme måde kappes fuldstændig af. Så de får ikke fraspaltet, du ved, væk med kroppen og op med hovedet, og så på samme måde. Det, der sker for dem i den socialisering, de er udsat for, det er, når de er mellem 11 og 13, så bliver de det, man kalder dissocieret. Og dissocieret betyder altså ikke, at de fuldstændig smider kroppen ud, men at de ligesom begynder at gå ved siden af sig selv. Så når jeg nu talte om den her Carol Gilligan-forskning med, at pigerne, når de blev interviewet om de her etiske aspekter, så var de meget nuancerede. Det, de lærer der, det er, at selvom de stadigvæk synes og tænker og mener det her med, at det er langt mere komplekst, end de får at vide, de skal mene, så begynder de officielt at mene det sort-hvide. Okay. Så for at passe ind, kan du følge mig? Ja. I virkeligheden skal de tænke, som samfundet ønsker, for at gøre det godt, for at kunne lykkes, og så er de ligestillede og frie og bla bla bla. Og det, der gør, at vi ser, tror jeg, så mange piger i 7. og 8. klasse have det rigtig dårligt, og det kan jeg jo genkalde mig både fra min egen barndom, men også min datters, at der i 7. og 8. klasse, der kommer tit et kæmpe psykologisk skred sammen med præpuberteten og puberteten, at der begynder piger at mistrives, og mistrivelsesstatistikkerne er jo brager jo derudad for alle, men ikke mindst unge kvinder og piger. Det er den her udvikling, hvor de begynder at mærke smerten ved ikke at kunne udtrykke den, de er, og det, de synes er sandt, men at skulle formidle og tale ud fra det tillærte sted, fordi det giver højere karakterer, fordi det giver mere succes, fordi nu skal de også se sådan her ud, for så bliver der mere appeal, og skulle man overveje at få en kunstig øjenvippe, eller hvad ved jeg, på for at være mere lækre, selvom man måske slet ikke synes, det er nødvendigt inde bagved. Så vi har sådan et pres herover, hvor piger og sidenhen kvinder jo går ved siden af sig selv, psykologisk set. Og begge dele, uanset om det er drenge på 4 år, der bliver halshugget, eller der er piger, der går psykologisk set ved siden af sig selv, det er ubalance. Ja. Så der er ikke nogen af os, og det kommer af det samme, nemlig det, som samfundet prøver at presse igennem. Så vi prøver at være og mene noget, som, og det gælder vel også mænd og kvinder, vi prøver at være og mene noget, som vi egentlig ikke... Som ikke er menneskelig essens, kan du følge mig? Eller som vi ikke ved, om det rent faktisk er os. Ja. Og vi ved måske heller ikke, hvorfor vi mener, eller er på den måde, som vi er, fordi det er det, der er det rigtige at gøre. Nemlig, for vi for presset på at mene noget bestemt, apropos sort-hvide sandheder, og det er det rigtige, og det er det forkerte. Frygten for at blive dømt, fordi man har en anden mening. Frygten for at blive dømt og blive udstødt, og den er jo helt fundamental i os, fra vi er ganske små, at vi ved, hvis vi bliver udstødt, så dør vi. Ja. Altså, vi dør. Og det er jo også politisk, ikke? Altså, hvis man ikke har hvis man bor i København og ikke har en venstredrejet populistisk holdning, så kigger folk skævt til en. Ja. Eller hvis man ikke bor i udkants Danmark og har en højredrejet populistisk holdning, så bliver der også kigget skævt til en, ikke? Ja.
vi bokser og kasser folk så vildt. Ja. Og som du selv kom med et fint eksempel på, det er uanset om man siger det ene eller det andet, om du inviterer den ene eller den anden, så er du illoyal over for en eller anden kategori. Ja. Og jeg oplever det samme. Jeg er jo holdt op med at kalde mig feminist. Altså, fordi jeg har det sådan, alle de der kampe imellem dem der, det skal jeg ikke have noget af. Jeg kalder mig kvindebevidst, for så kan jeg tillade mig lige præcis ligesom dig at tale hele spændet. Og sige noget, mand eller kvinder ikke kan lide. Og jeg er jo gået fra at blive kaldt af røde kulsort, og så er jeg gået hos andre som at være revrød. Ja. Og i virkeligheden er jeg grøn-lilla. Ja. Altså, jeg befinder mig overhovedet ikke et eller andet sted på det spektrum der. Jeg tror, jeg befinder mig et eller andet sted, som er sindssygt udefinerbart. Og det har jeg det så godt med, fordi jeg gider ikke være i de poler, men jeg bliver da hurtigt kylet i dem alligevel. Ja. Folk vil så gerne have, at vi alle sammen kan passe ind i en eller anden kasse. Bliver du følelsesmæssigt påvirket af det, når du bliver angrebet? Indimellem. Ja. Jeg synes, jeg sådan langt hen ad vejen er blevet bedre til at stå i det, og ligesom dig, så kan jeg også hurtigt afkode, det her, det er spild af tid. Der er nogen, jeg kan, have en fin dialog med, og så er det godt. Og andre, det er bare luk ned nu, fordi det ender galt. Og så er der jo nogle dage, hvor jeg bare er, det ved jeg ikke, om du kender, men jeg er bare nogle dage, hvor jeg er sårbar, altså hvor jeg er sprød. Ja. Og hvor jeg simpelthen har det sådan, jamen så er jeg nødt til at lukke ned. Altså, så lukker jeg telefonen, jeg er ude af de sociale medier, jeg tager nogle dage, hvor jeg er fuldstændig stille. Og det er ikke fordi, at jeg er gået i sort, men fordi jeg tænker, nu skal jeg hele lidt. Ja. Nu skal jeg noget andet. Nu skal jeg skrive en ny bog, eller jeg skal ud i min have, eller... Det er også det, jeg kunne mærke med mig selv, også med den her podcast, ikke? At hvis jeg grunden til, at jeg har overlevet det her, ellers lyder det så hårdt, ikke? Men kunne være i det i 3-4 år nu, og også blive angrebet on and off. Så jeg fandt ud af, at for mig var løsningen egentlig bare, at jeg skal drikke mit vand, jeg skal lade være med at drikke mig mega fuld i weekenden, så jeg tømmer mig 3 dage i streg, jeg skal spise mine vitaminpiller og kosttilskud, og få trænet. Ja. Fordi hvis jeg har styr på kroppen, så følger det psykiske med, som regel. Ikke? For mig er det det første. Ja. Og så derefter, så kommer psyken. Det er, sådan, det er lidt sjovt, for jeg tror, jeg har det... Jeg er enig med dig. Selvfølgelig. Ja, søvn er helt vildt. Ja. Jamen, jeg kører totalt med dig på alt det her. Og samtidig så tror jeg, vi kan ikke skabe højere bevidsthed, hverken i os eller iblandt os, uden at lave vores personlige gravearbejde. Altså, hvis vi forudsætter, at vi alle sammen et eller andet sted er blevet afkroplet, så er der jo et arbejde for os alle sammen, før eller siden i livet, som hedder, hvordan hægter jeg mig selv på plads igen? Hvordan får jeg min hoved og min krop til at sidde sammen igen? Ja. Det tror jeg, for ellers kan vi puste os selv op med vitaminpiller og broccoli. Og det er godt. Ja. Det er bare ikke nok. Så jeg ser jo, at vi har virkelig, og specielt i den her samfundsstruktur, som det fucker med vores psyke alle sammen, og vores hjerner, og medierne manipulerer os, og politikerne kommer med frygtbaserede budskaber konstant, ikke? Og clickbait, og altså vi er nødt til det. Du råder jo folk til at droppe public service medier. Nej. Eller hvad? Nej, jeg siger, at vi skal supplere med. Okay. Jeg er meget både og, igen, spektret. Det, jeg udfordrer, det er, at langt de fleste, som jeg ser det, vælger sådan et go-to-medie, så har de TV2-appen eller DR-appen liggende på telefonen, og så scroller de ned over nyhederne x antal gange om dagen, og så mener de, nu de er opdateret. Det er jo et ekokammer. Totalt ekokammer. Og det vil sige, at du hele tiden får et blik på verden fra det samme medie hver eneste dag, år ud og år ind. Og det er alt andet lige den gængse fortælling, der bliver skrevet der. Altså, fordi hvis det var, at de medier huskede, hvordan man havde lidt kritisk tænkning, så havde vi set mere af det, for eksempel til valgkampen. Ikke? Hvorfor skulle vi høre om store bededag, når der både var baseaftalen, eller Bouvert-broet, eller... Der blev ikke engang talt om kunstig intelligens. Der blev heller ikke talt om digitalisering og AI, og hele konsekvensen ved det. Altså, prøv at høre... Nok det, der kommer til at ændre vores liv allermest og det blev ikke nævnt med et ord. Så jeg mener, jeg har det sådan her... Pressen har jo mistet sine tænder, ikke? Altså, der er jo ikke nogen... Det er søbemad nu, ikke? Så hvis vi skal have lidt mere substans end det der, som vi kigger på hver eneste dag,
så mener jeg jo, at vi skal bruge vores tid til at finde andre medier. Og der mener jeg ikke Rumble, eller hvad der nu findes af sjove medier, som laver alternative budskaber. Ja. For mig handler det om, at jeg har valgt forskellige... jeg har The Guardian, New York Times, The Atlantic, så har jeg forskellige natur- og miljøsites, så har jeg får både nyheder fra Politikken, og fra Berlingske, og fra Finans, og sidder og scroller. Jeg kan ikke grundlæse alle budskaberne, selvfølgelig kan jeg ikke det, men jeg får sådan en idé om, hvordan de får Kristeligt Dagblad. Der bliver skrevet om de samme nyheder på forskellig vis, trods alt. Så ser du vel også den bias, der er? Det er jo det, jeg prøver. Jeg prøver jo at hele tiden sætte mig ud over at blive fuldstændig smal i mit blik, ikke? Ja. Så jeg prøver jo at sige, hvad siger udlandet om det her? Hvad siger Kristeligt Dagblad om det her? Hvad siger Mandag Morgen om det? Hvad siger... Og så må jeg lave mit eget puslespil, men i den her tid, vi lever i nu, der tror jeg, det er meget, meget afgørende, at vi ikke bare... Fordi så bliver vi virkelig bare ukritiske støtter af noget, som vi reelt ikke ved, hvad sandheden er. Hvordan finder du ud af, hvem der manipuleres? Altså, jeg tror jo, når vi snakker manipulation, sådan har det jo været historisk, at medier, politikere, magthavere har jo til alle tider manipuleret for at få en historie igennem, for at vinde, for at få opbakning, for at og så videre. Frygt er jo en af de største og vigtigste redskaber, hvis du kigger mange århundreder tilbage i tiden. Så hvordan, jeg tror den største læring og øvelse, træning, vi kan give os selv som borgere i øjeblikket, det er at genlære vores intuition. Og så er vi inde i det indre arbejde igen. At hvis noget følelsen har jeg det, hvis et eller andet, en overskrift føles lidt for nem, eller lidt for populistisk, ja, så begynder jeg at google. Ja. Og så finder jeg tit en masse andre artikler fra valide links, vel at mærke. Ja. Det er meget vigtigt for mig i den her tid. Donald Trump og Truth Social. Altså, det er ikke der, vi skal rode os. Det er ikke der, vi befinder os. Vi befinder os inde i et spektrum, hvor vi rent faktisk kan regne med så vidt muligt. Ja. Så meget det nu kan lade sig gøre. Det, der kommer. Og så kan man sætte ting, som jeg ser det, i spil og danne sit eget udgangspunkt der. For eksempel så for nogle år tilbage, der skrev jeg en artikel til Finans om VEF Davos. Og det er jo ellers i hvert fald i mange år blevet noget, der har været meget hypet, og eliten mødes, og politikerne mødes, og så skal vi finde løsninger for verden, og la. Ja. Og da jeg så begyndte at grave i det, for jeg tænkte, det er jo off det her. Altså, loop mellem toppen af erhvervsliv og toppen af politik, det kan aldrig rigtig blive godt, det her, rent demokratisk. Vel? Altså, det er bare, der står bare skrevet, det er ikke skide sundt for den store helhed. Og da jeg så begyndte at grave Guardian, Times, alle mulige forskellige medier, så viste det sig, at der var et fedt billede, som jeg kunne skrive en artikel om til Finans og sige, men skulle vi lige prøve at kigge på, hvordan det så også foregår, når vi kigger på Davos hvert år. Måske skulle vi ikke klappe så meget af det alligevel. Og den tog de sgu. Og det er sådan noget, jeg godt kan lide. Hvad fandt du ud af? Jamen, altså, at det er jo en elitær tænkning. Så vi skal finde løsninger for de andre, men de gælder ikke for os. Så selvfølgelig skal vi tænke på miljøet, men vi flyver selv ind i vores privatfly og smadrer det hele. Og CO2-udslippet var gigantisk i løbet af den uge, fordi vi kan godt flyve, men de andre ikke. Vi kan ikke finde ud af at tage toget, selvom vi er 500 kilometer væk, vel? Altså, der var masser af prostitution, masser af dyre damer, som også bliver fløjet ind og brugt, så der var også mindre altruistiske tendenser og festting. Mad, absurd dyrt, ekstravagant, alt muligt. Hele stedet bliver lavet om og tilpasset til den uge. Altså, det er jo... hvis vi gerne vil skabe helhed for verden og større balance i verden, trust me, det er bare et eksempel på, hvad der ligger nedenunder fortællingen. Kan du følge mig? Og det er den, jeg godt kan lide at udfordre i alt, om det er køn, om det er politik, om det er, hvad det nu er. Der ligger som regel en fortælling nedenunder, som vi også skal have med. Ikke fordi det er hele sandheden, men fordi det også er en del af den. Mm. Ja. Det kræver overskud at skulle bekæmpe et system. Ja, det får jeg også at vide hele tiden. at din drejebog til frihed
så måske egentlig kun forbeholdt for den privilegerede elite? Eller dem, der er gode til at tænke, ligesom du er? Den har jeg fået før. Jeg tænker, der er altid nogen, der skal gå vejen først. Og tit vil dem, der går vejen først, jo være dem, der har en eller anden form for overskud. I min situation er jeg så privilegeret, at jeg har valgt en livsbane, og i min familie har valgt, at jeg bør have en livsbane, hvor jeg ikke skal indhive x antal kroner hver måned, for at det løber rundt. Ja. Min rolle er, at jeg rocker. Ja. Det er vi enige om, det er sådan, det er. Så vi har fundet en balance. Er jeg privilegeret? Ja, men jeg er også udsat. Kan du følge mig? Ja. Og med hensyn til dit spørgsmål, jeg vil godt springe i spil i suffragetterne i sin tid i England. Det var dem, der kæmpede for stemmeret for engelske kvinder, og det var en meget voldsom, blodig, smertefuld, alt muligt. De blev jo fandme tvangsfodret, blev kyldet i fængsel, kom på sindssygeanstalter, blev smidt ud fra deres familier. Det var det vildeste. Men dem, der startede suffragettekampen, det var de rige og privilegerede kvinder. Ja. Og så kom de resten med. Hvorfor? Det var ikke fordi, at de var klogere eller bedre, men det var fordi, de havde ressourcerne og overskuddet. De andre kvinder, de kæmpede for at overleve. De kæmpede for at arbejde på fabrikken, så de kunne komme hjem til deres 5 snottede børn, så de kunne lave mad til manden, så de kunne have sex med ham om aftenen, selvom de ikke gad, så de kunne få endnu en unge, så de kunne blive endnu mere trætte af en ny graviditet, mens de stod på fabrikken. Kan du følge mig? Så er der ikke særlig meget overskud til at tænke særlig meget. Så dem, der startede den bevægelse, det var suffragetternes moder, og det var de privilegerede kvinder. Ja. Jeg ser det lidt sådan i dag, at hvis vi kigger på det hamsterhjul, vi efterhånden har skabt for os alle sammen, så er det er meget få for ondt at have ressourcerne til at tænke, til at se sammenhængen, til at formidle alting sammenhæng, for vi har så travlt med at stå op om morgenen, kigge i Aula, huske madpakken, som skal være sund, kom hjem, gøre hvad vi skal på arbejdet, kom hjem igen, lave sund mad, lave lektier, lave lidt kvalitetstid, se en film, gå i seng kl. 22, måske have lidt sex, du ved, altså, der er jo ikke... Og tænke tager tid. At tænke tager tid, og vi har ikke tid, og det er jo i sig selv en pacificerende mekanisme i et samfund som vores, at borgerne har ikke tid til at mærke, ikke tid til at reflektere, ikke tid til at tænke. Hvis man nu tager sølvpapirshatten på, tror du, så er der nogle højere magter, der bevidst har prøvet på at skabe et samfund, som gør, at vi ikke tænker? Jeg tror i hvert fald, hvis du kigger psykologisk på det, nu er jeg jo... sådan med psykedelika i 60'erne og 70'erne i USA, vil man jo gerne have væk, og der er der jo folk, der med konspirationsteoretikere, der sagde, men det var politikerne dengang ikke interesseret i, fordi at så begyndte folk at se livet for, hvad det var. Hvis de tog psykedelika? Ja. Jamen, altså, nu sagde jeg jo tidligere her, at jeg havde taget et par ayahuasca-ceremonier. Det er jeg helt åbent om. Og mit blik på verden er aldrig blevet det samme. Altså, den her, den er født ud fra det her blik. Den er researchet. Altså, alt, hvad vi snakker om med research og med medier og med ordentlige, valide kilder osv., det ligger her. Men jeg har kørt tingene ud og sagt, her ser du sammenhængen. Her ser du det, som du også skal se. Ikke fordi det er hele sammenhæng, men det er det spor, du skal forholde dig til, er en mulighed. Og der tror jeg altså vitterligt, at vores indre arbejde, hvordan vi end gør det, det gør noget. Og hvis vi har så travlt med at præstere, ordne, fikse, gøre, huske, alt muligt PIS, så har vi, som du siger, ikke tid til at tænke. Vi har ikke tænkepauser. Men det er der nogen af os, der er nødt til så at gøre, om ikke andet så for at få nogle andre til at tænke, nogle andre til at spørge og stille spørgsmål. Ikke? Når du sidder foran mig her, så fornemmer jeg jo en kvinde, der tænker rigtig meget, og også tænker avanceret, og ser nuancer. Og men er det ikke svært at forsimple, så masserne forstår, hvad du siger? Jo, og det har jeg fået at vide igen og igen og igen. Du er for dyb, Birgitte. Du ved for meget, Birgitte. Du gør det for komplekst, Birgitte. Folk kan ikke forholde sig til det, Birgitte. Og det var derfor, jeg skrev bogen. Fordi jeg tænkte, det er blevet en roman. Hvad med at sige, nej, du bruger for lidt tid på at forstå, hvad jeg siger? Ja. Laura. eller Viggo, eller whoever. Ja, men det er jo det. Og jeg er fuldstændig enig i, at vi har alt for mange, både på SoMe og i øvrigt,
som tager de lavt hængende frugter, eller det lille trappetrin, og så er der masser, der hæpper. Men jeg sidder og tænker, for helvede, vi mangler det, og vi kan ikke tage det hele, men vi kan tage lidt mere, bare for at udfordre folk en smule, ikke? Vi skal til at lære at tænke mere komplekst. Apropos valgkampen og digitalisering, for eksempel. Det ville have afkrævet komplekse svar. Det ville have afkrævet, at politikerne forholdt sig noget, der ligger lige om hjørnet. Men det får vi ikke. Vi får det ikke ind, og derfor så forholder vi os ikke til det. Så glemmer vi, at det eksisterer. Og det er faretroende. Og det er jo alt det her, det er derfor, jeg skrev bogen, og det var derfor, jeg tænkte, nu skriver du simpelthen ikke en fagbog mere. Fordi hvis jeg havde kyldet 1000 links ind, som jeg jo har brugt tid på at finde, så bliver det sådan en bog, man skal debattere. Kan du følge mig? Så kan vi sige et for eller mod, sort eller hvid. Men det, jeg gerne ville, det var at åbne hjerter. Det var at sige, wow, jeg mærker faktisk det her. Jeg mærker på min krop, hvad omkostningen bliver, fordi jeg læser om nogle skæbner i bogen, der bliver udsat for konsekvenserne af det, vi er ved at skabe nu. Så det, for mig blev det sådan et, nu snakkede vi før med at blive skåret hovedet fra kroppen, eller gå parallelt med sig selv. Jeg vil gerne have samlet folk lidt mere, når de læser bogen, så de kan mærke noget sidre. Fordi det kalder tiden på. Når vi kigger tilbage om 10 år, hvad tror du så, vi kommer til at ryste allermest på hovedet af, i forhold til det system og samfund, som vi lever i nu? Det kan være, at vi om 10 år tænker, wow, hvorfor havde vi ikke den valgdebat om den digitalisering og den AI, som vi i øvrigt installerer i alverdens offentlige systemer, ikke bare private også. Så det er jo inficeret i hele vores samfundsstruktur. Den tror jeg godt, vi kunne sidde som borgere og tænke, der var 25 digitale analfabeter, eller 25% digitale analfabeter omkring 2025. Hvad sker der om 10 år? Hvor mange er vi oppe på der? Og hvor mange overvågningssystemer og tjek og kontroller har vi nu accepteret? Det kunne jeg godt være bekymret for, fordi det er en glidebane. Og så endnu en virkelig politisk ukorrekt melding, at jeg håber, vi om 10 år kommer til at sidde på ryste på hovedet af, at vi har et samfund og en politik og en lovgivning, der fortæller, at mænd kan blive kvinder, og kvinder kan blive mænd. Altså underforstået, at vi kan skifte køn. Og det har ikke noget at gøre med for mig, om man, at vi ikke skal tage os af nogle mennesker, men at vi helt faktuelt mener, at man kan skære noget af og putte noget på, og så er man et andet køn. Ja. Apropos det, vi startede med at sige, at der er forskel på mænd og kvinder. Den håber jeg også, at vi har erkendt, at det var i bedste mening, men at det var, at den løsning, at vi mekaniserer menneskekroppen, kan du følge mig? Ja. Vi skærer noget af og putter noget på, og ergo, så har vi med vores firkantede hjerne lavet noget om. I virkeligheden er vi ikke fundamentalt lavet om, men det tror vi i et samfund som vores. Ja. Den håber jeg også, vi måske sidder og tænker lidt over, var det nu også skide fornuftigt. Birgitte, her på falderebet, jeg har lige været i Thailand. Så tog jeg et billede. Tænkte på dig med det samme. Og sjovt nok, apropos frygt, så var jeg bange for at lægge det op. Fordi at jeg har både folk på højre og venstre side, der lytter med. Ja. Er en parkeringsplads, hvor der er et skilt med en... jeg kan lige lægge det op her, eller man kan se det her måske. Med en... det er kvindeparkering. Ja, og det er pink. Og det er helt pink. Ja, helt pink. Altså en parkeringsplads kun til kvinder. Ja. Og jeg var ved at skrive, hvor er Louis Theroux, når man har brug for ham, eller her lidt til manusfæren og sådan noget, ikke? Men jeg turde sgu ikke rigtigt. Igen tilbage til frygten. Hvad mener du om det her? Jeg mener, det er fuldt berettiget. Kvindeparkering? Simpelthen. Jeg vil gerne have flere af dem. Det vil jeg ud fra betragtning. Jeg så det faktisk også i Tyskland, for jeg var det i januar, var jeg i Tyskland, og der havde de Frauenplatz nede i parkeringshusene, og de havde faktisk også Frauenplatz rundt omkring i byen, og rundt omkring i landet, fandt jeg ud af. Og apropos ligestilling, så har vi jo lært, det skal man ikke, for der er ikke forskel på, og det er i hvert fald at undertrykke, hvad ved jeg, der kan komme mange fortolkninger ud af det. For mig er det fuldstændig fornuftigt, ud fra flere ting. 1. Kvinder er tit dem, der køber mest ind,
og det gør vi jo stort set alle vejen, også herhjemme. Så de store indkøb foretages oftest af kvinder, og har flere poser. Og så er sikkert det, også i Asien, kunne jeg forestille mig. 100% også i Asien, ikke? Lige ja. præcis, der er måske endnu større. Ja. Udover det, så er det statistisk set mænd, der afleverer børnene, og kvinder, der henter børnene. Hvem er det, der så skal have børn med hjem? Ja. De er kvinderne. Så de har brug for en bil med plads til at putte både deres egne og vennebørnene ind i bilen. Udover det, så er der om aftenen, når man er ude, så er der jo lavet undersøgelser, der viser, hvem er mest utrygge i nattelivet. Og det handler ikke om, at jeg ved godt, der er en større risiko for, at mænd de får en kniv i maven end kvinder. Men kvinder er helt generelt mere utrygge af at være i nattelivet på grund af mænd. Ja, ikke? Altså, men det er jo faktum. Ja. Og det vil sige, noget af det farligste, vi kan føle, det er, at vi går ind i en tom parkeringskælder, og skal hen og finde vores bil blandt et eller andet 1 million andre biler, og så er der en eller anden, der hopper frem. Så det, jeg så i Tyskland, det var, at Frauenplatz, de var parkeret, eller sat helt strategisk tæt på informationslugen, hvor der kunne sidde en vagt jævnligt, og tæt på rampen op. Så det vil sige, jeg kunne gå ned ad rampen, hen til min bil, lukke den, køre. Og som det allersidste, og så er jeg færdig med argumenterne, så skal man jo også huske, at det er kvinder, der bærer barnet, og når de er 7, 8, 9 måneder henne, så er det faktisk lidt tungt, og benene kan godt være lidt hævet, og det ene og det andet. Så hvorfor er det, at de skal have en plads helt nede i den anden ende af parkeringsspacet, også på arbejdspladser? Hvorfor er det, at man ikke tilgodeser kvinder med store gravide maver og gør livet lidt nemmere for dem? Så jeg kan godt... Det her, det handler om lige værd, og ikke om ligestilling. Altså, at vi tager hensyn til, at der er forskel på mænd og kvinder. Det er også lettere for mig som mand at bære alle indkøbsvarerne i indkøbsposer 100 meter. Du har op til 70% mere muskelstyrke i dine arme, end en kvinde har. Altså, jeg synes lidt, det er næsten en form for, jeg hører dig sige, måske sådan en hyldest til kvinden. Ja, det er i hvert fald en respekt for hende. Ikke? En respekt for kvinden, og det hun står som. Ikke fordi hun er mere værd, men fordi hun er værdig som det køn, hun er født som. Hvad vil feministen sige til sådan et billede, den ultraradikaliserede feminist? Hun vil måske sige, at det er der overhovedet ikke brug for, fordi mænd og kvinder er en, så man kan også skifte, og det hele er woke-agtigt noget. Og der er jeg jo ikke. Jeg er nok for gammel. Der er sgu for meget, hvad hedder sådan noget? Jeg er ikke engang boomer, har jeg fundet ud af, for det er lidt for ung til, men jeg grænser. Ja. Så jeg er nok for gammel til den der tænkning. Ja. Så det vil være sådan et klassisk eksempel på et systemisk, hvad kalder man det, patriarkalsk et eller andet. Hvad vil man? Ja, det kunne det godt være, ikke? Uden at jeg skal jo passe på ikke at oversætte for andre, fordi det er også så dømmer jeg også andre, og det skal jeg jo passe på med, synes jeg. Men der kan godt være den samme retorik i det, som når vi siger, ligestilling for kvinder er værnepligt, ikke? Det er jo samme. Altså, så er det også ligestilling, at kvinder ikke har special parkeringspladser. Men det er jo også sort-hvidt. Så er vi tilbage i sort-hvidt. Ikke? Ja. Og livet er bare langt mere, og verden langt mere komplekst. Og det skal vi give med husk. Ja. Men jeg tror med det, så vil jeg sige, Birgitte, tak fordi du gad at komme forbi og gøre mig klogere som altid. Og i lige måde. Tak. Vi ses. Ja, vi gør. Hej. Hej.